Jeg glæder mig helt vildt. Jeg skal afsted på campermesse i Düsseldorf, og I kommer med på turen. Det bliver lidt håndholdt, og det bliver lidt, løsluppen, fordi vi skal afsted i den her Tournée Select, ned på autobanen, ned og se alle de fede nyheder. I kommer med på hele turen. Så er vi godt på vej. Jeg ligger her på motorvejen med knap 130 km i timen og slapper fuldstændig af. Altså vejbaneassistenterne, de holder bare bilen på vejen, og ikke ret meget støj. Det er jo det, der er helt fantastisk ved den her turné. Det her med, at vi kan sidde stille og roligt og snakke sammen, uden at skal hæve stemmen. Og jeg kan sidde og høre radio. Altså det er virkelig, virkelig fedt. Vi nærmer os den dansk-tyske grænse, og vi regner med at køre ned på den anden side af Hamburg, og så lægger vi os ind og sover der, og så i morgen tidlig, så kører vi videre. Så det her som langturskøretøj, det er virkelig, virkelig fedt. En af de lidt sjove fordele, man får ved at få sådan en vintervane som den her, med en meget stor dieseltank, det er, at den får jo lige pludselig en lang rækkevidde. Det vil sige, at når jeg skal på sådan en tur som den her, så kan jeg faktisk jeg kan køre hele turen fra Danmark til Düsseldorf på én tank. Og hvis jeg nu sammenligner med, at jeg kørte i min personbil, jamen så er det sket det, når jeg kører derned af, så på et eller andet tidspunkt, så skal jeg på toilet, så holder jeg ind og skal ind på et sted og på toilet og ude igen. Med den her, der tager jeg bare den første stellplads, jeg lige finder, går ind, går på toilet lynhurtigt og videre. Og ikke noget med, at jeg skal ind og tanke. Det ved jeg godt, at mange andre personbiler også kan, men jeg synes, det er ret imponerende, fordi den er så lille, og den har så stor tank, og alligevel er så forholdsvis økonomisk, at man kan køre sådan en lang stræk, og det er selvfølgelig på grund af den store tank. Jeg synes virkelig, virkelig, det er fedt. Og jeg ved godt, hvis man sådan skal sige, hvordan kommer man hurtigst derned? Hvis man nu ikke overholder loven, og det skal man selvfølgelig gøre, så har jeg hørt om nogen, jeg gør det ikke selv, der gør det, jeg siger, at hvis man skal på toilet, selvfølgelig ikke chaufføren, men medpassageren, jamen så kan man jo gå på toilet, mens man kører, men det må man ikke, det skal man huske. Så er jeg lige vågnet op på den anden side af Hamburg, og vi kørte til lidt over midnat, og nu klokken 6 om morgenen, og nu vil vi videre ned til Düsseldorf. Men altså det, der er rigtig fedt, det er, og det her, når man lige vågner op, altså i hele natten, vi ligger helt op af autobanen, og når jeg ligger herinde, så er det altså bare virkelig, virkelig stille. Og det er jo den her super isolering, der gør, at der er ikke ret meget støj. Så der er en lille ekstra fordel der. Jeg tænker, at jeg lige vil have mig en kop kaffe, og så tænker jeg, så stryger vi resten af vejen til Düsseldorf. Det var dejligt med noget kaffe, men for at blive helt frisk, inden jeg skal på messe, så har jeg altså virkelig brug for et bad. Så det tror jeg lige, jeg får gjort. Så har jeg været i bad og håber, jeg ser lidt mere frisk ud. Men det jeg egentlig lige viser jer, det er, hvordan det hele det fungerer inde i bruserummet på sådan en turné. Det jeg gør, når jeg er færdig med at være i bad, så tænder jeg for max-fanen. Den suger simpelthen alt fugten ud. Og når jeg kigger hen nu, så er der lidt vand nede på gulvet, og der er også lidt vand på toilettet, men det er faktisk næsten allerede ved at være tørt nu. Og det jeg så gør, det er, at jeg lægger brusebunden derned. Her. Sådan her. Klikker jeg ind på plads. Og nu kan jeg jo gå ud på badeværelset og gøre mig færdig herude, fordi der er en lille smule vådt på væggen, men det er det eneste. Og ellers, ikke noget med våde fødder eller noget. Jeg bliver også lige nødt til at vise jer, hvad jeg har fået monteret i den her. Når jeg skal afsted, og har jeg mulighed for det, så vil jeg helt vildt gerne have sådan en Clisana-toilet i. Det betyder, at jeg aldrig nogensinde leder efter et toilet, og jeg har ikke lyst til at løbe ind på det her reststelle og bruge et af deres toiletter, fordi jeg har det bedste toilet her, og det er uanset om jeg skal lave stort eller småt. Det, der er lækkert her, det er, at det lugter overhovedet ikke af kemi, og jeg har ikke et eller andet, hvor at jeg får problemer med, når toilettet er fyldt, at jeg skal finde et sted og tømme det. Det er egentlig bare at finde en affaldsspand og så putte det i, fordi det er ren restaffald, og alt det hele, det ligger ned i den her boks. Jeg kan putte det over i en lille sæk, og så gå hen og kaste det af. Altså, det er så fedt med det her. Nu har jeg fået min kaffe, og nu har jeg været i bad, og nu er jeg ved at være klar til at komme videre mod Düsseldorf. Nu ligger jeg ude i yderste spor og ligger og kører 130. Jeg tænker lige, at vi skal lave en lille autobahn-test for lige at mærke, hvordan den kører, når vi kommer op i endnu højere hastigheder.
Og normalvis så ligger jeg ikke og kører meget mere end 130, men lad os prøve at se. Nu rammer vi de 140, og ja, så nærmer vi os de 150. Jeg synes stadigvæk, rent støjmæssigt, er det stadigvæk sådan, at jeg synes, at det er okay. Det er ikke sådan, at man kan godt høre, at vi kører hurtigere nu, men lige om lidt, sådan her, må jeg lige koncentrere mig lidt. Også retningsstabiliteten, den synes jeg også stadigvæk er god. Og nu ligger jeg og kører, ja, 150. Og det er ikke sådan, jeg tænker, at det virker ubehageligt på nogen måder. Den er meget, meget, meget stabil stadigvæk. Er man til at køre stærkt, det her det er for hurtigt for mig i hvert fald. Det vil jeg heller ikke gøre i min personbil. Der ligger jeg typisk kun og ligger og kører de 130, når jeg kører hernede. Men det her, det fungerer altså rigtig, rigtig fint. Så meget, meget sikkert, og igen, lydniveauet virkelig fornuftigt. Jeg har fået parkeret min van ved en stellplads inde midt i Düsseldorf, og nu er vi kommet ud til messen. Faktisk dagen før, at messen begynder. Vi har fået mulighed for at komme ind, og vi kan ikke rigtig filme herude i dag, og det er lidt ærgerligt, men I kommer alligevel til at se en nyhed, som jeg synes, der er mega fed, og den skal vi lige over og kigge på. Det bliver lidt svært at filme hernede, fordi der er lukket af rigtig mange steder. Jeg håber, når vi kommer over til Tournai, at vi lige kan få lov til at se den nye model, men der kommer mange flere videoer hernede fra senere. Så står vi her med den helt nye Tournai Select 6,4. Det er mere eller mindre den samme bil, som vi har kørt derned med, men helt anderledes, fordi den kommer med det helt nye soveværelse, hvor sengene kommer på langs. Og der har de altså lavet et genialt job. Som sagt, jeg har ikke set det endnu. Det er det, vi skal ind og se på. Det her, det synes jeg er rigtig fedt, fordi det, der er udfordringen i en van, det er plads, og det har de virkelig fået skabt en masse plads med de her skab. Fordi når jeg prøver at se, når jeg åbner her, altså dobbeltskab her, dobbeltskab her, og jeg kan nå det herfra næste gang. Dobbeltskab her, dobbeltskab her. Og det her, det er altså langsgående senge, hvor man kan kravle den her vej ud. Og har man lyst til at sove den anden vej, så kan man også det. Og når man så kravler op i sengen, som jeg gør her, jamen når man skal have man ligger jo på den her måde, når man skal have sine telefoner eller noget til at ligge, den har man til at ligge her, med ladestik i begge sider, og skab ovenover. Altså det her, synes jeg, det er måden at gøre det på, hvis man skal lave en langsgående seng i en van. Jeg kommer til at lave en noget mere dybdegående video på hele bilen, når den kommer hjem. Og de er faktisk ved at blive sendt afsted nede fra fabrikken. Så jeg tror, de vil være hjemme, når jeg kommer hjem fra messen. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Det her, det var lidt en anderledes video i forhold til, hvad vi normalvis lægger op. Vi kommer til at filme en hel del hernede, og jeg kommer til at lægge en del video op det næste stykke tid, hvor I kommer til at se nogle af alle de nyheder, der er hernede. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like, og kunne I tænke jer at se andre videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på min kanal. Og hvis I trykker på klokken, så får I besked lige så snart vi lægger en ny video op. Tusind tak, fordi I kiggede med.